What? Lampe? Nej. What? Okay. Vi er lige begyndt på 2026. Tror jeg glæder mig. Den var lidt forsinket, men I'll take it. Og jeg skal også lige huske at sige inden, det er en Creator Series box, og egentlig havde jeg bestilt en Hoglab box, og så havde de ikke flere og sådan noget. Så jeg har fået en Creator Series i stedet, og så har jeg fået en ekstra Hoglab disk. Så det er mega spændende. Let's open it. Jeg prøver at lave sådan noget mystery guessing ting. Så jeg skal lige vente den rigtigt. Holy shit. Alright. Nej, den her er syg plastik. Nu kommer jeg til at kigge på den. Nå! Men hvad? Der er 156 gram. Det må være en spore, tror jeg. Ja, no way det her ikke er en spore. Vildt nok. Jeg håber ikke det her er min Hoglab disk, fordi der er sådan en lille bitte hug. Jeg håber jeg har fundet noget af det. Nu glem det der om det der blind guessing piss. Bang! Der var den. Hvad er det her? Det er en TD. Den er clean, bro. Fuck, den er syg, den her. 1,73 gram. Very nice. Nå, der står alle dem der, man kan få. Det er lige. Bang. Vildt nok. Så har vi en Cloudbreaker her. Ser rimelig clean ud. Fuck, den ser syg i hovedet, den her. Rimelig flad. Bred rem. Jeg har aldrig haft en Cloudbreaker før. Den føles virkelig godt, den her dog. 173 gram. Sick. Her er en P2X i 174 gram. En Hug P2X i... Hvilken plastik er det her? Holy gummy! Gannon Hug, by the way. Wow. Den er lækker. Jeg tror, jeg bruger som en ny kastebrætter, I think. Den er virkelig lækker. Bang! Shit. Smuk Vanguard her. Helt clean farve. Rimelig dummy faktisk. Er du sindssygt, den er stiff. Hold da kæft. Vildt nok. Fuck, det bliver en... Det bliver vildt. Og en DP4 det her, eller den gamle Tactic. Den gamle Razor Claw. Den glæder mig virkelig meget til at kaste foran den her. Holy fucking føles clean på forhånden. Lækkert. Super legs. Så har vi en Metal Flake Glacier. Jeg har aldrig kastet en Glacier før. Jeg mangler lidt noget sådan en overstabil midt, der kommer rigtig langt. Så det bliver fedt at prøve den her af. Den er 179 gram. Jesus Christ. Dyrk lige en profil, hvad sker der? Det er en god collection, jeg har fået den her. Og en Rainmaker. Jeg er ikke personligt den største fan af Rainmakers, men den er ret fed. 173. Rainmaker. Jesus. Så har vi den sidste. Oh shit. Damn. Ja. Så en tilt. En
noget Lux Vapor Color Madness something. 175 gram. Den er rimelig clean, den her. Ja. Det er godt lidt her, jo. Også en lille patch. Også. Fedt. Det er jeg rimelig tilfreds med. Du kan få min top 3 i hvert fald. Den her. Jeg tror faktisk. Det her er min top 3. Så jeg gør sådan her. Det her er min top 3. Min Hoglab TD. Med sådan et Ace stem. Pretty sick. Og min Cloudbreaker. Metal Flake. Alt muligt. Og så en proper Razor Claw. Den glæder jeg mig også virkelig meget til at kaste. Eller en P4. Sorry. Tak fordi I gad så med. Det var mega fedt. Det er min første mystery box, jeg nogensinde har købt. Pretty sick. Husk at like, subscribe og sige hvad I kan lide og hvad I ikke kan.